Hej. I dag vil jeg fortælle om en Dacia Sandero. Det er en fantastisk god bil, og I vil få en masse billeder at se lige om et øjeblik. Det er min nye bil, og jeg er vanvittigt glad for at have købt en sådan en. Det er en diesel, og allerede nu kan jeg sige, at jeg har været ude på den af på motorvejen. Jeg har kørt en tur til Sverige fra Fyn og op over motorvejen på Fyn og Sjælland, og op ad motorvejen i Sverige og tanket ved afgang og tanket ved ankomst til færgehavnen i Sverige. Og på den strækning, der har den kørt 20 km på literen i diesel med de tilladte hastigheder. Det synes jeg er fantastisk. Det er en bil, der kan fås til ikke ret mange penge faktisk med alt muligt udstyr. Jeg har valgt en udgave uden aircondition, simpelthen fordi at jeg har astma, og min samlever har KOL, og af den grund har vi fravalgt aircondition, fordi det giver en tør luft i kabinen, og så kan vi simpelthen ikke få luft, så det er vi fravalgt. Men det er det eneste, der mangler i den bil her. Vi har fået aircondition fravalgt, som sagt, og så har vi så fået fartpilot installeret, og vi har navigationsanlæg med Danmark Europakort indlagt, og det sætter der, og der er indbygget radio i det der touch-system der, og der er håndfri telefon, og der er så fartpilot anlagt i rattet, som man kan se, og der er mulighed for at styre højtalerne og telefonen fra hånden ved rattet. Der er en økonomisk knap i den, som gør, at man kan køre lidt længere på brændstoffet, men man mister nogle heste ved at trykke den ind. Men kan den gå lidt længere på literen, så er det hele værd. Og det er faktisk også en smart detalje, synes jeg. Pladsmæssigt er den jo okay i orden, fordi der er ikke noget med at tage de skruerne nogle steder, som man ikke kan sætte der som en høj mand. Og jeg vil demonstrere det ved at vise jer nu, at jeg sætter mig om på bagsædet. Nu sætter jeg her ved rattet, og så sætter jeg mig på armen på bagsædet. Stolen foran er stille, som jeg gerne vil have den, og jeg sætter det. Og selvom jeg så sætter mig ind på bagsædet, så er der altså masser af benplads. Det kan man så se her. Mine knæ, de når slet ikke ind til ryglænet. Lige stand opad er der jo masser af plads her, der brager man jo heller ikke ud i. Og det ser faktisk rigtig fornuftigt ud. Hvis man kigger på udstyret, jamen så har vi nogle blæser siddende deroppe ovenover, og vi har navigationsanlægget der, som sagt, og med radio og alt det der, og der ligger varmen i bilen og blæserne og alt det der, og hernede har vi automatisk vinduesnedrulninger i den duer, og der er 5 gear ligesom i alle andre biler, og ja, så er der som sagt fartpilot i rattet, og musik er der jo også, kan I høre. Jamen, det er en rigtig god bil. Den går godt. Den går rigtig godt. Nu vil jeg så vise jer lidt af den udefra. Den har en fantastisk flot farve, synes jeg jo min udgave her. Jeg har valgt Sanderoen, og det er ikke en stationcar, og det er fordi det er mest praktisk for vores vedkommende. Vi er som regel kun 2 til daglig, så vi har ikke noget at bruge en stationcar til. Den har alufælge, som man kan se. Og ligesådan har den fået en undervognsbehandling allerede fra start af. Så den er også undervognsbehandlet, og det er indlagt i prisen. Ja, så er der jo bagenden, den ser altså også godt ud. Og den har en fantastisk flot næse, synes jeg. Når man ser den ud forfra, så kan man simpelthen ikke undgå at smile lidt og holde af den, fordi den ser lidt rå ud. Sådan set der. Og som man kan se, har jeg også fået indbygget toglygter. Så der er alt i den bil, altså. Der mangler ikke noget som helst. Og ved du hvad, går den 20 km på literen på en liter brændstof på motorvejen? Hvad kan den så ikke klare på landvejen? Motoren, kan jeg så sige, det er en Renault motor, der ligger i. Det er det, der svarer til en Renault Clio. Nu skal jeg lige have selen på, så det hopper lidt i billedet. Lige et øjeblik, så er jeg tilbage. Sådan, så har jeg fået sel på, og nu vil jeg så køre en tur
Og så kan I selv vurdere, hvordan det er med støjen, altså. Jeg synes jo, det kører fantastisk. Og støjmæssigt ligger den rigtig godt. Det er som sagt en Renault Clio 4 motor, der ligger i den. Og så ved man, hvad det er. Det kører bare. Renault, det har jo bare altid kunne lave biler. Det er jo et gammelt firma, som er velrenommeret, og i den duer der, så de har jo lavet biler af, ja, lige så langt man kan huske tilbage, og man kan jo finde gamle veteranbiler, det her Renault også. Komfortmæssigt sætter man rigtig godt, og støjmæssigt er den jo i orden, kan I høre. Ja, der er ikke så meget at sige, anden at det er en god bil. Og ved I hvad, altså, den pakke, jeg har købt her med navigationsanlæg, med håndfri telefon og Danmark Europakort indlagt, og ja, undervognsbehandling, alufælge, vinterhjul, alt, vinduesnedrulning og varme i sæderne og savstøvning og fartpiloter, jamen alt er der med i den bil. Og ved I hvad? Det bedste af det hele, det er til en pris af 147.500 med metallak. Det kan ikke gøres billigere i diesel. Og så koster den kun 1.000 kroner halvårlig vægtafgift. Ved I hvad? Hvis ikke man kan regne det ud, og det er en god forretning, så er der gået et eller andet galt med skolepengene. Man bliver vildt overrasket. Det gør man altså. Jeg har min svoger med ude at køre i går, og han er udlært i Renault. Og jamen, han måtte virkelig have den her, og han indrømte blankt, at den kørte meget bedre over al forventning af, hvad han havde troet, den ville gøre. Han synes faktisk, det var en rigtig dejlig bil. Dacia'en har en anden fordel, hvis man køber stationcaren. Renault, de har deres største flagskib, der hedder Laguna. Deres model, den har 570 liters bagagerum, mener jeg det er. Hvor Dacia Sandero'en stationcar, den hedder så Logan, når det er en stationcar. Den har 610 liters bagagerum. Ved I hvad? Det er altså kæmpemæssig plads. Det er den næststørste. Jeg tror faktisk ikke engang, at jeg tror, den er lige ved at være på størrelse med Citroën C5 stationcar. Det har jo i hele tiden, og i lang tid i hvert fald, været Danmarks største stationcar. Men Logan, den kommer der op i nærheden. Dacia, de har lavet 4 udgaver nu, der er kommet til Danmark. De har den Sandero, som vi er ude at køre i lige nu. Og så har de lavet en Logan, som er stationcaren, og så har de en Logi, som er 7-personers. Og så har de lavet den sidste, der er kommet, det er en Dacia Duster. Det er en firehjulstrækker. Og den går også 20 km på literen. Det er altså fantastisk, at de kan gøre det. Det er så stor en bil, altså. Og man sætter bare super godt i den. Kom ud og kør en tur i Dacia Dusteren. Altså, her i maj måned, der kører man en konkurrence på Dacia, hvor man kan vinde forskellige ting og sager ved at køre ud og få en prøvekørsel i sådan en Dacia Duster og prøve det. Jeg siger jer, prøv det bare, fordi I går virkelig glip af en god oplevelse, hvis ikke I prøver det. Kan man lide en Renault, eller noget i klasse med Renault, så kan man helt sikkert også lide Dacia'en nu, som den er i dag. Jeg kan sige, det er min Dacia nummer 2. Bil nummer 2, jeg havde lige da taget kørekort, da jeg var nogen 20. Det var nemlig også en Dacia. Den hed Dacia 1210 dengang, og det var det, der svarede til en Renault 12. Og den var jeg også bare fantastisk glad for at køre i. Den kørte også rigtig godt indtil der gik lige skidt. Det håber jeg så ikke, det sker igen. Indtil videre har den her Dacia Sandero i hvert fald overrasket vildt. Og jeg kan lige vise jer, at den er helt ny. Den har kun kørt 3.500 og... Nej, jo, 3.000... Det passer ikke, hvad jeg siger. Det er jo triptælleren. Den har kørt 3.334 kilometer har den kørt indtil nu. Den har kørt 12 kilometer, den der jeg hentede den.
Det er altså bare en god bil. Prøv den. Okay.